En kronprins, Iron Man og frømand. Ja. En eliteløber med olympisk medalje. Der er kun én, der kan fuldende trækløveret. Komikeren Heino Hansen. Goddag, goddag. Jeg kan forstå, at I havde brug for mig. I dag skal vi have fokus på milen, fordi man kan både gå den, og man kan løbe den. Så i dag der har vi fokus på, hvad for nogle øvelser, så man kan blive klar til faktisk at gå. Altså, jeg har ikke prøvet at løbe før med Frederik, og jeg, men altså, vi har jo sådan lidt samme baggrund, og han har været frømand, og jeg har været rigtig soldat, eller hvad man siger. Det der er i hvert fald, det er, hvor man bliver til en stor familie i Grønland, ikke? Ja. Det handler egentlig om at ture og sætte barn så lavt som overhovedet muligt. Hvordan kommer jeg op af sofaen? Hvad er det, der kan motivere mig til at ændre min dagligdag og mit bevægelsesmønster bare en lille smule? Skal vi være helt fri? Det kan jeg ikke huske. Nej, vi skal sidde. Nej, I sidder bare, og så kører man bare stille og roligt. Simpelthen for at få kontakt til sine ben. Heino har en mission om at gennemføre 10 km til Royal Run. Det jeg kan se på ham her, han har mindsetet, han har viljen til, at det kan lade sig gøre. Den er lidt spændt på. Det prøver Heino. Er det sådan, det skal? Sådan der. Ja. Altså bare kig frem, lige frem på dig også. Og så får du mere ud af ryggen også. Ja. Jeg kan godt minde lidt om, når man er glæde ned af sofaen, og så skal op igen. Men man kan mærke, at man faktisk også bliver mere smidig i skuldrene af den her også. Hvilket også er godt for selve løbedelen, når man kommer så langt. Nu har vi haft lidt til lårene. Så tænker jeg, at vi skal prøve at få lidt kontakt til mave og ryg. Og så går vi til en side, indtil man kan mærke et godt stræk. Og så kører man op igen. Det er jo ligesom en strækøvelse. Smidighed ser ud. Men smidighed, det er altså ikke mit. Det bliver det. Det kommer på sigt. Bliver det rigtig godt, der har han. Den er god, den her. Op over. Men det er ret nok. Gratis motion, ikke? Den er god. Ja. I kan bare stoppe, når I ikke kan her. Vi skifter til at køre armen ud, ikke? Her nu. Man kommer ikke til at lære at gå, hvis man ikke øver sig at gå. Nej. Men fordi I er på så højt et niveau, har jeg jo set nu, så skyder jeg på, at I kan godt gå en hel runde. Ja. Så det er det sidste i træningsprogrammet til at lære at gå en mile. Den er købt. Jeg tager den lige inderst der, så har jeg kortere end dig, Heino. Er det egentlig ikke også bare ret vildt at se, hvor mange danskere man får ud af døren? Det er herligt. Det er en brik i et godt puslespil, som kan noget. Jamen altså, vi har begge to lærere, ikke? Og vi ved, hvordan det smager. Om man har været i Oksbøllejren i et kvartals tid, eller om man har været frømand. Det er det samme.